Louise fra hestezone.dk. Jeg sidder her og har lavet en produktanmeldelse af Horslux fiberpiller. De ser sådan her ud. Fiberpillerne er, som navnet antyder, baseret på fibre fra blandt andet sojaskaller og roesnitter og græs. Og man kan udfodre det her i automat i mindre mængder, altså op til ½ kilo ad gangen. Bruger man større mængder, så bør man opbløde det i vand, og så er det selvfølgelig ikke så praktisk. Og igen, når jeg snakker ½ kilo, så snakker jeg altså en 500 kilos hest. Man kan bruge det til heste, som ikke så godt tåler korn, og som har brug for noget ekstra energi. Det kan være heste, som går konkurrencer, og som skal have ekstra energi, men bare ikke i form af stivelse fra korn. Men det kan altså også være heste, som har svært ved at holde huld, og som ikke kan tåle større mængder korn. De vil formentlig også kunne have glæde af at få nogle fiberpiller. Fiberpillerne er uden mineraler og vitaminer, så det er sådan et meget nemt add-on produkt, som man kan bruge, hvis man synes, at hesten skal have lidt ekstra kalorier til at holde huld på, og nogle ekstra fiber, men uden at det skal påvirke foderplanen i øvrigt. Så derfor ser jeg det som muligt at bruge det sammen med et hvilket som helst mærke foder, som man nu bruger. Ja, det var alt, hvad jeg havde at sige om fiberpiller. Kan du have en rigtig dejlig dag. Hej hej.